Så er vi på bjergtur hernede i Tyrkiet. Jeg ved ikke rigtig, hvor du ved, hvor højt vi er, men vi er temmelig højt op. Og vi ser ned på byen og ind over havet. Okay. Okay. Bitte schön. Ja. Haben wir jetzt schon in der Weide, ne? Hab ich Körper, ne? Og der står Tammy og Morten. Så, hvor er det ikke, de er på den her?